Jamen, et af de problemer, vi har i dag med affald, jamen, det er, at vi har fået frembragt affald af en karakter, som er naturen fremmed. Det er rigtig mange kemiske stoffer, og de er frembragt på nogle måder, så at de igen indgår i naturen. De stoffer, dem skal vi simpelthen undgå. Men det er så, vi undgår så det hele i øjeblikket. Selv vores egen lort og pis, som egentlig er næringsstoffer, det får vi til ligesom om, at det skal nu være der. Og det er selvfølgelig med baggrund i, at det har kunne være sygdomsbærere. Og der har man lagt det i kloakker og fået helt væk, og vi kan lugte, vi kan se, vi kan ingenting. Men det er faktisk dumt at behandle det på den måde. Og i stedet for at se det som et problem, så kan man se det som en løsning, fordi at det består jo faktisk af næringsstoffer og vand. Og det er lige nok de næringsstoffer og vand, der skal til for at planter, de trives. Det er deres mangel. Og det er så det, jeg har gjort i det her sammenhæng. Det er at stadigvæk brugt min kloaksystem, og det hele ikke går under jorden. Men rødderne, de går ned og optager næringsstoffer. Og dermed bliver det produktivt, og det ændrer karakter fra at være rensesanlæg til at være produktionsanlæg. Ja, nu ser vi midt i et rensesanlæg her, og det er tydeligvis det er produktion af tomater, agurker, vin, nektariner, fingre, altså hvad der nu kan gro i et drivhus. Og det er faktisk bygget op på den måde, at der er gravet et meter hul i jorden, så er der fyldt muslingeskaller ind. Undskyld, jeg glemte lige at få en membran med her. Der ligger en membran i det her hul. Sådan. Det er 0,5 mm membran, plastmembran, PE. Så er det fyldt blåmuslingeskaller ind her. De har en porkapacitet på 85-90%. Det vil sige, at de kan indeholde en masse vand. Så kommer mit spildevand. Det kommer fra en trikstank herude. Og løber ind. Og det bliver så fyldt herind. Og når spildevand i muslingeskallerne, så for at den skal lugte, så kan man så lægge de her, så lægger man sandmuld ovenpå. Det er simpelthen det, jeg har her. Det er sandmuld. Det er kapillarbrydende. Det er også derfor, det er fuldstændig tørt. Så for at planterne nu kan få noget at sætte rødderne ned i, de bliver plantet ned igennem det her sandmuld, så er faktisk nogle kasser ned her. Sådan der. Det er lerjord, der er kapillært. Det vil sige, at nu kan du suge... Her suger du vand op igennem. Så kan man plante sine planter. De stikker så rødderne derned. Det betyder, at nu bruger de det her spildevand. Og der er fyldt med spildevand her fra hele vinteren. Det bliver opmagasineret fra hele vinteren her ned i muslingeskallerne. Og så bliver det suget op og bliver brugt både næringsstoffer og vand. Sandmuld, det har den funktion, at det giver ingen lugtgener. Vi sidder her midt i anlæg, og vi kan faktisk ingenting lugte her. Det er helt lugtfri. Og det er fordi, at der er en masse ilt i det her sandjord. Og det betyder, at de lugtstoffer, der måtte være, at de bliver simpelthen ødelagt af ilten på vej op. Det er så ydermere den funktion, at det faktisk er helt tørt her. Der er faktisk ingen ukrudt. Der er faktisk ingen fusarium, altså gråskimmel og den slags. Og der er heller ingen såkaldt dræbersnegle. Altså det er simpelthen for tørt. Løber af vækstsæsonen, så får anlægget tømt. Og det kan vi se ved det her pind. Nu er vi hen på efterår. Der er næsten tom nu. I kan se, at der er en ret. Når vi starter om forår, så er fyldt vand herop til. Og så tager planterne roligt i løbet af sommeren. Og så er vi klar til næste vinter, hvor at, så kan vi fylde op igen. Det eneste problem, man kan sige, der er med det her anlæg, det er, at jeg har tendens til at spise mere salt, end planterne, de brydes om. Og det kan de nu optage. Så en gang hver 5-6 år, så når det er lige så tomt som nu, når der er så lidt vand tilbage, så suger det sidste vand, så kan jeg tage lov af her, så suger det sidste vand op med salt og det hele, og så bliver det så fjernet. Og så er vi klar igen. Men en af de ting, som er jo lidt betænkeligt ved anlæg, og det er selvfølgelig, det er, at det er jo spildevand,
Og det er faktisk lort, der kommer ind under os på en eller anden måde. Og det betyder, at der kan være sygdom i. Og det er klart, det er derfor, at hat med kloak, det skal helst holde sig væk. Og det har så undersøgt ret grundigt, hvad der vil ske, når at man har ned i spildevand, og rødderne de går ned i. Og det er sådan, at planter, de optager kun næringsstoffer faktisk på ionbasis. Det vil sige, at de optager faktisk en sammensat molekyler. Og det vil sige, at de optager en menneskebårne sygdomme, patogener. De optager en hormoner, hormonlignende stoffer. Men det, der bliver tilbage, det er så, at de kan optage tungmetaller, hvis der er store koncentrationer. Og det er især nok cadmium, det kan blive talt om. Men det er som min biologiprofessor, jeg siger, jamen Sten, der er det blevet rensningsanlæg, fordi alt det, der kommer herud af den karakter, det var det gennem dig. Og det vil sige, at det er mig, der optager cadmium. Så der er ingenting. Men det er helt klart, at det vil være rigtig, rigtig rart at få undersøgt. Alle de kloge folk, der har snakket med, de siger, at der kan ingenting ske. Det er et uhyre produktivt anlæg. Altså det kan fjerne næringsstoffer fra en person på 25 kvadratmeter. Men det kræver så lidt, at man lægger sit vandforbrug om. For eksempel vaskemaskinen, det kører på et system for sig. Det kører den herud. Og så har jeg lavet et arrangement inde i mit badeværelse, som det kunne lige bare gå ind og se på, hvordan at det kunne stilles an, så man bruger så meget vand, uden at det er problematisk. Ja, jeg har nævnt før, at for at få det rette forhold mellem urin og vand, så er man nødt til at spare lidt på vandet. Det er sådan, at man optimalt gerne vil have mellem 5-10% urin i gødningsopløsningen. Og der er det grænser for, at mit urinafgivelse er ret konstant. Og derfor vil jeg gerne have et vandforbrug, der passer til. Og det betyder, at jeg sætter vandforbrug ned. Og det gør jeg blandt andet ved, at når jeg går i bad, jamen så samler vand op heri. Her. Og her skyller så mit toilet. Det er så et gulvtoilet. Det kan også være et almindeligt toilet. Og vandet det er bare i badekar her, og det er bare den på en simpel måde. Lader man står på, og så bliver vandet samlet op i badekar. Det betyder, at vi bruger kun vand til mad og til bad. Og 2 voksne og barn, jamen, vi bruger til sammen kun mellem 14 og 15 kubikmeter vand om året. Og uden sådan specielt, vi føler, vi sparer på noget. Det er bare at organisere på en anden måde. Jamen her har vi en model og et hus, som det kunne laves i fremtiden, og som vi vil lave en gang her i foråret. Det er halve elementer. Og så har vi faktisk gjort det, at her ovenpå har vi anbragt drivhuset, fuldstændig den model, som vi sidder i, hvor at det så er spildevand her i det øverste lag, og så at man pumper sit spildevand derop, og det bliver så brugt til produktion. Og det betyder, at vi får både drivhus, tag og spildevandsanlæg i samme ombæring, og dit fodaftryk på jorden er minimalt. Det betyder faktisk også, at du får en høj grad af egenforsyning. Altså i det drivhus, der kan man producere op til 20 kilo frugt grøntsager per kvadratmeter. Og en person kan gøde 25 kvadratmeter. Det vil sige, at man kan producere omkring 500 kilo frugt grøntsager om året i drivhuset. Take it slow, 'cause the dream of unlimited growth is just a popular delusion. So use small and slow solution. Yeah.